peberfuglen. Ikke? Nej, hvor er det smart. Det er jo salg af peberkværn. Ej, man, tusind tak. Ja, det er i orden. Ej, hvor er de fede. Ja, de er sgu fede. Prøv at se, Frank. Ja. Det er en salg af peber. Ja. Der er en peberfugl og en saltpingvin. Ej, dem er jeg altså rigtig glad for, Kurt, de der. Det er godt. I orden ses, Kurt, og tak igen. Resten. Vi starter lige ved. Det er da fuldstændig ubegribeligt, hvorfor jeg ikke også skal have en saltpingvin og en peberfugl. Altså, du er godt klar over, hvad det er, ikke? At det er peberkværn og en saltkværn formet som en pingvin og en fugl. Man kan slet ikke lide dem, eller? Nej, Frank.